Nærværskonsulenterne vil gerne hjælpe med at skabe mere nærvær i din virksomhed. Nærvær forstået som mindre sygefravær, og nærvær forstået som medarbejdere, der trives, er gode til at samarbejde og til at løse opgaverne. Til det brug har vi udviklet 5 dogmer, som vi arbejder efter. De 4 første handler om den individuelle indsats, og den 5. handler om gruppeindsatserne. Det første dogme er, at vi i starten skal søge at belaste medarbejderne så lidt som muligt. For stressede mennesker har ikke brug for yderligere belastning. Det andet er, at vi gerne vil bruge en meget stor værktøjskasse, så vi kan tilpasse værktøjerne til den enkelte medarbejder. Det tredje er, at vi blander os helt uden om sygemelding og raskmelding. Det anser vi for at være et lægeligt anliggende. Det fjerde er, at vi gerne vil støtte op om ledelsen og de andre organer i virksomheden. Det 5. det er gruppeindsatserne. Der vil vi gerne tilrettelægge det, der skal ske i tæt samarbejde med den enkelte leder, så det sker på leders præmisser. Første dogme. Vi tilrettelægger indsatsen, så den ikke belaster medarbejderne yderligere. Punkt 2. Vi har en meget stor værktøjskasse. Punkt 3. Vi blander os uden om sygefravær. Punkt 4. Vi støtter op om organisationen og ledelsen. Og punkt 5. Vi tilrettelægger gruppeindsatser i tæt samarbejde med den enkelte leder.